måske jeg har været det her. Sækkerfisk, så er det også der helt kaput. Så er det ikke, så er det helt galt. 3 dage og 30 timer. Det starter nu. Det bliver rigtig fedt. Pillerne god fornemmelse i maven. Fin fisk. Fin fisk. Fisk. Første fisk. Så var den der. Så er den lang. Ja! Stop! Fin fisk. Vi skal fiske det vand her, ikke? Og det bliver det. Og vi vil meget gerne vinde. Vi skal have fuld skrue. Fuld skrue. Fem! Den! Nej. Ja, det plejer jeg også ikke. Nej, for den sindssygt, der skal ja. Fisk. Er der? Ja, godt. Der var 3, og det ene var cirka 1,5 meter. Det smuttede den. Kæft, flippet, mand. Ej, det er sådan. Ja! Stille og roligt. Nej.